Halløj så YouTube, og velkommen til Sportscraft episode 2. Jeg er lige nede i vores skeletfarm, som I nok kan høre. Her kan du se, at skeletterne er på vej op. Så jeg står her. Det er vist Oliver og Jeppe, der har haft det her projekt kørende. Jeg ved ikke, om Arthur har været med. Men ja. Jeg kobler lige, og så når der er kommet en masse dejlige skeletter og en masse dejlige XP, så skal vi stå op og farme det. Så præcis. Okay YouTube, halløj igen, og jeg tror der er kommet en masse, men jeg skal op og kigge, og farme noget XP. Jeg stod faktisk i XP-farmen i går, men så røg mit lidt, og så var jeg selvfølgelig Sportscraft, og så Crash. Ja, så de spawnede alle skeletterne selvfølgelig, det var rammet jo, så ja, jeg skal op til der, hvor alle skeletterne er. Det er det der. Vi skal så lave en vej op på et eller andet tidspunkt. Jeg må fandme undskylde, jeg har lige hørt på nogle videoer, dem jeg lagde op i går. Fuck. Der var en masse døde skeletter, der var døde eller noget. Det var da ikke, fordi det var en ret effektiv. Wow. Ja, de har bare dræbt hinanden. Fair nok. Der kommer endnu en, der står lige. Så. Ui, endnu en. Au! Joks. Hvis I kan høre lidt i baggrunden, så er det sådan min hund, der står og siger. Den kan ikke lide at spille computer. Den synes, min computer er farlig. Nej, det ved jeg så ikke, om den gør. Men masser af bones og nogle pile. Ej, prøv lige 2 sek. Ja, undskyld. Så er jeg her igen. Jeg tænkte lidt, om vi ikke, skulle... Ja, hvad fanden skal man lave den her episode? Vi kan starte med lige at høste noget af det her. Ja, carrots. Jeg tror ikke, jeg vokser dem helt op, kun nogle af dem, fordi jeg tror bare, jeg hjælper dem lidt på vej. Så kan de selv gøre resten. Det samme med kartoflerne. Godt være, ja, der kommer en enkelt op. Og så tror jeg bare, jeg bruger det sidste på viden, fordi vi skal bruge rimelig meget viden til at få dyrene til, at de ved hvad jo. Så bruger vi bare det sidste her. Ja. Så nu står jeg kun viden. Dejlig Minecraft music. So relaxing. I love that. Ja, jeg har planter handicappet. Kan du sige det til mig? Men vi skulle lige gøre det med, ja, det kan, så faktisk lige vi gør det her, vi går ind her. Det er et underligt sted at gå ind. I know. Nu får vi kun 2 køer. Nå. Ja. Godt det der. Lige XP. Så har de en lille unge. En lille unge. Jeg ved ikke, skal vi gå til Nether eller... Hvad skal vi? Nå, jeg skulle lige spørge. Hvis I kender nogen, eller I selv kan lave en intro, så ville det være fandme så fedt. Fordi at
vi står lidt og mangler en. Altså, vi har 40 subs, og ikke har nogen intro. Det er sådan lidt. Så det ville være dejligt. Og dernede var sukkerfarm, og det der, det var så mine, eller en mine, vi fandt. Vi havde egentlig tænkt os at bo dernede, men så fandt vi jo det her. Den her bjergtop her, og så blev vi i gang. Så blev det jo bare godt. Fedt, mands. Ja. Og jeg tror, der kommer i hvert fald en sportscraft episode op. I hvert fald hver anden dag, hvis ikke hver dag. Det vil jeg i hvert fald prøve at uploade. Så ja. Men også LOL, det har vi også. Ej, jeg gider ikke vejen, men vi skal vejen. Kigger bare lige, hvad der er for nogle goodies. Der er noget kul og nogle tager. Det er Jeppes X-ray maskine, den fungerer pissegodt. Jeg ved faktisk ikke, om det er til at bruge den. Nå, lad os bare lade være med at bruge den så. Okay, jeg tror vi skal have ned mine quartz nede, og så kan vi måske enchant, når vi kommer i level 30, hvis vi altså gør. Så lad os gå til din net, og det kan godt være, at jeg lige får noget startlæg hernede nede. Og som I kan se, så har vi allerede fået lavet lidt på vores netter. Ja. Jeg synes måske, det skal være lidt højere, så man ikke helt sådan steder hovedet ind i det. Men det er fint. Ja, måske også lidt fejl, når det er træ det her. Men whatever. Så nu skal jeg bare få nogle quartz. Ja, der er nogle her. Lækre quartz. Men altså, I må meget gerne kommentere, hvis I vil have mere af det her. Selvfølgelig, altså jeg tror ikke vi stopper med at sportscraft. Men hvis I vil have mere af det, så kan I give noget feedback, eller også positiv kritik. Og sådan noget. Også, I må meget gerne sige, fordi min blæser hernede på min PC, den er ret dårlig, så jeg må godt lige se til, hvis den larmer lidt. Og grunden til det er, at jeg har waypoints her. Det er fordi, at på det gamle Mørks Sportscraft, der var der et nether fortress, vores portal stod derovre. Og så var der en spawner, blaze spawner. Så det er simpelthen derfor. Magma cube. Så er det. Lags. Undskyld. Lags. Ja, lags. Nu vil hun gerne ind. Jeg gider ikke sætte det. Lag. Sorry. Ja. Men det, jeg ved ikke, hvad der sker med min PC for at tit nogle lag spikes i noget. Så det er noget. Ej, jeg synes, hvis man får så godt XP og quartz, det er helt sindssygt. Jeg tror faktisk ikke, vi enchanter noget sådan særligt stort. Jeg tror, vi enchanter mit gear her færdig. Så det er sådan level 11, 12, 15, så. Ja. Når vi kommer level 15, så går vi tilbage, for at spille hjem og enchanter, så vi får noget godt. Seriøst. Så er der ikke nogen quartz? Der var en gas! Hvorfor gør du det mod mig? Så er 15, så skal vi bare væk. Au. Vi ses, motherfucker. Ja, jeg skal bare komme væk. Så er det store spørgsmål, om jeg kan finde hjem igen. Uden at dø. Men jeg ved ikke, der kommer nok også noget mere LOL op. Jeg er stadig level 27 år i det, det er bare super fedt. Så når jeg kommer 30, så skal det bare spille rank games. Og I må bare, altså i Sportscraft episode 1, der er der link til, hvor I kan registrere gratis på LOL. Og hvis I vil jo, så kunne I godt
komme til at spille med os. Så tror jeg, vi laver sådan noget af ramme. Eller ligesom... Ej. Undskyld 2 sekunder. Så er vi tilbage. Det var lige en af mine lillesøsters klassekammerater, der ringede. Og spurgte, om hun kunne lege. Men det må vi lige vente med. Så nu tror jeg, vi går tilbage og enchanter, og så var det egentlig den hurtige episode. Sådan helt rigtig sønderjyde episode. Så nu enchanter vi, og så slutter vi af med det. Jeg skal sgu enchanter en chestplate. Er I klar? Ja, 15 her. Er I klar, YouTube? Hvad blev det? Jeg havde set noget godt. Protection 2. Det er fair nok. Ligesom Olivers. Men ja. Vi ses YouTube. Hej hej.